Du er så nederen. I got a hangover. Hey, du skifter en map. I've been drinking too much for sure. Det er mig, der lavede en afstemning. Det kan da bare lade være med at sidde her, ikke også? Altså, vi sidder bare her, og så synger vi. Det kan vi ikke gøre fra, vel? Vi kan altså godt lide at synge. Ja! Fuck, du er træls, Kasper. Nej. Nej, Ja, det er et du havde ham bare map ind. på, mand. I got a Så smukt lavet. Wow. Hold kæft. I've been drinking too much. Gå ned i for savn. sure. Kom så, Ronny, lad os synge. Kom nu, Ronny. Er det nogle af de der julenæste, der synger? Nej. Ronny. Prøv lige at få lukket røven for de her to idioter. Hallo, man skal Ronny, okay, sang. Jeg kan vel godt synge den sang. Åbner munden og synger igen, så møder jeg ikke at køre på det. Du må bare gå. Vi har jo ikke sagt, du skal være her. Du er ikke sjov, kan jeg sagt. Jeg har heller ikke prøvet at være sjov. Jeg siger jo bare sandheden. Det er godt, så er du også mødet. Gider ikke køre på dig. Kasper. Hvorfor går I ikke ind i et andet rum? Jeg gider ikke. Er du for doven? Hold nu kæft, eller I går ned efter sangrummet eller den pis. Vi har ikke fået sangrum. Rumble har lukket det. Ja. Du må ikke Ja, det er synge sgu mere. klart. Du må ikke synge mere. Han kan ikke lide, når vi synger. Kom bare Det det. kan jeg godt, jeg elsker det. Så syng, Ronny. Syng sammen med os. Ja, selvfølgelig. Kom nu, Ronny. Ja. I got a hangover. Wow. Oh, I've been Hold drinking kæft, too mand. much for sure. Kom nu, Ronny. Du er også på os. De alle sammen, I sidder i rummet med Kasper, de er Evolutions Junior. Nej. Nå, tak for det. Undtagen ham, der har sagt til dig. Taxa. Hvad? User was moved out of your channel. User left your channel. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Josef, Ja, stille. hvorfor? Kosi! Ja, Lad os synge. okay. Du synger for. Hangover. Okay, du synger meget bedre end mig. Bare bliv ved med at synge. I larmer. For sure. I got a Hangover. hangover. I got a hangover. Bare lidt lige under, Ronny. Du er så nederen. I got a hangover.